10 km nord for København, i Danmarks smukkeste skov, Dyrehaven, ligger verdens ældste forlystelsespark, Bakken. Og lige uden for Bakken, i de smukke naturomgivelser, går tusindvis af kronhjorte, dådyr og sikahjorte frit omkring. Så Bakken er ikke bare Danmarks sjoveste forlystelsespark, det er også den smukkest beliggende. Mere end 2,5 millioner gæster besøger hver sommer Bakken. Og det giver Bakken en placering på top 10-listen over Europas mest besøgte forlystelsesparker. Og det bedste ved det hele er, at det ikke koster en krone at komme ind. Entréen er helt gratis. Bakken er en familiepark med et stort udbud af forlystelser, spil og konkurrencer, underholdning og ikke mindre end 40 restauranter og beværtninger. Også Danmarks største revy, Cirkusrevyen, holder til på Bakken. Og Bakkens Hvile, landets eneste tilbageværende sangerindepavillon. Og husk også at hilse på Bakkens Bjerget. Han kom til Bakken helt tilbage i år 1800, og han er her stadig. Og børnene er stadig vilde med ham. Så hvis du keder dig på Bakken, så er vi kede af at skulle sige det. Men så er der vist ikke meget at stille op med dig. Ingen andre steder i hele landet finder du så mange kørende forlystelser samlet på et sted. Den gamle trærutsjebane er intet mindre end en klassiker. Men også mange nye forlystelser vil sørge for at vende op og ned på dig og sikre oplevelsen af at være grundig rundtosset. Vi anbefaler, at du køber et turbånd, for dermed har du fri adgang til alle Bakkens forlystelser hele dagen. Folk, som ved noget om den slags, omtaler gerne Bakken som en vaskeægte folkelig dansk kulturperle. Det kan vi godt lide at høre. Så hvis vi må komme med et forslag, så vil vi bare sige, gør som dine forældre gjorde, og deres forældre, og deres forældre, og deres forældre. Tag en tur på Bakken. Der er noget om snakken, der er sjovest på Bakken.